Hej alle sammen og velkommen til den her lidt specielle video. En video jeg har glædet mig egentlig lidt til at lave. Det er ikke en video som den jeg har lavet så mange andre gange, fordi i dag der vil jeg simpelthen købe min studenterhue. Og jeg vil lade jer kigge på det, mens at jeg foretager købet af det hele. Og jeg havde ikke lige regnet med for snart 4 år siden, 3,5-4 år siden, at da jeg startede på VUC, at jeg så også ville ende ud med at gå efter den fulde HF. Det er endt med, og det er en ret syret ting. Og jeg nåede hertil, at jeg skal til at beslutte hue, studenterhue. Og grunden til, at det også er lige nu, det er, at hvis man vil have det, de kalder studenterpakker, de her CL Cypher, der ligesom laver det her, jamen så er det lige her omkring nu, du skal slå til for at kunne få rabatter på pakkerne. Og jeg har brugt mega lang tid og været til hueopmåling på skolen. Det var altså også fedt. Jeg har haft en masse overvejelser, og nu er fristen også ved at udløbe for den der rabat der. Men nu tror jeg også endelig, jeg har besluttet mig. Der har været sådan lidt forskellige, men det bliver nok den her. Det er en konge plus hue, og det lyder farligt fint, men den er også rigtig, rigtig fin. Der gjorde lidt ekstra ud af detaljerne, og jeg har i et stykke tid måske været lidt i tvivl, om det måske var lidt for meget, men på den anden side, det er en meget speciel dag og en meget speciel begivenhed for mig. Og her kan I simpelthen se, det kan godt være, at jeg lige skal ændre et par sidste ting. Jeg skal lige sikre, at det hele er, som det skal være på den her. Men det er i hvert fald sådan her, den ser ud. Jeg har også lavet sådan noget gravering, hvor jeg har skrevet et lille citat, som er noget, der betyder noget for mig. Et citat, jeg egentlig har brugt sådan, kan man sige, igennem hele mit uddannelsesforløb. Det er ikke kun her på VUC, det er faktisk også på alle de andre skoler, jeg er gået. I det hele taget, når jeg har haft lidt modgang her i mit snart 24 år lange liv, det er det her citat. I kan måske lige ane det, men det er, hvor der er vilje, eller hvor der er en vilje, er der også en vej. Og det er meget det approach, kan man sige, den tilgang, jeg ligesom har prøvet at køre lidt til uddannelse generelt, når jeg har været ude for lidt udfordringer her i livet, men hvor jeg har haft nogle ting, jeg gerne ville opnå, så har jeg hele tiden husket mig selv på, hvis jeg bare har vilje nok, så kan det godt lykkes. Og det er egentlig det, jeg har vist gang på gang, og derfor synes jeg, at det er et citat, der betyder noget for mig. Derfor er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg ligesom har fået det med. Nu vil jeg lige få styr på de sidste detaljer her, og så vil jeg tage jer med bagefter, hvor jeg simpelthen bestiller den. Det bliver vildt. Nu er jeg nået hertil, og det bliver ikke en billig fornøjelse, men igen, det betyder faktisk noget for mig det her. Så det er også kun én gang i livet, at man bliver student. Så det er lidt vigtigt for mig at markere det. Det her, det var den anden, jeg overvejede at bestille, den kan jeg også lige. Det var bare den almindelige kongeuge, og den er sådan lidt mere, kan man sige, lidt mere stille og rolig i det. Og den er også rigtig, rigtig flot. Og den kunne jeg også være rigtig fristet til at tage. Men jeg synes, den anden der konge plus hun, den er lige en tand mere lækker i det. Den har blandt andet også velure på betrækket, eller hvad fanden hedder det der. Hvor farven er på. Det er selvfølgelig HF-farve, jeg har på min. Og det er sådan noget, jeg synes i hvert fald er ret cool. Der følger også lidt flere ting med, det er en lidt større pakke end den anden. Og mange af de der ting, ja, dem kommer jeg nok aldrig rigtig til at bruge, men det er sgu bare fedt, at der ikke rigtig mangler noget, når den tid kommer her. Så, men det bliver konge plus-ugen, jeg tager, så jeg vil simpelthen vælge at fjerne den her, slette den ordre,
Ja, tak. I kan også se betalingsfristen 13. november 2018. I dag er det den 11. jeg filmer det her. Den kommer nok først ud lidt senere, den her video. Men lad os bare trykke betale og få brændt en masse penge af. Det er meget sjældent, at jeg lige får brændt så mange penge af. Og man kan da betale på flere forskellige måder. Ja, vi tager noget Mastercard. Og det her, det kan jeg jo selvfølgelig så ikke rigtig filme af gode grunde. Eller skal jeg i hvert fald lige sløre det lidt til. Mastercard. Nå. Nu er det. Ej, men hvor det siger det her. Udfør betaling. Kvittering! Yay! Ej, jeg er helt oppe at køre. Det er nærmest ligesom, hvis jeg har fået en ny iPhone eller sådan noget. Og jeg har ikke engang modtaget det. Det er bare det her med at vide, at nu er den faktisk... Nu er der styr på det. Du skal ikke tænke mere på det. Hvor høj grad vil du anbefale? Det er lidt svært at sige. Jeg synes umiddelbart, at de her CL Cypher måske er lidt dyre med nogle af de ting, de har. Men det lader også til at være en fin nok virksomhed. Men det er jo selvfølgelig lidt svært, når jeg ikke har fået min hue, så det ved jeg sgu da ikke rigtigt. Altså. Men ja, skal vi give dem et 7-tal? Jeg synes, det er rigtig fint det her med, at de har den her, hvor du kan se din hue. Du kan designe og konfigurere den med den her 2D-designer. Det trækker dig lidt op. Fedt, mand! Jamen, det var den her sådan lidt anderledes video, som også var filmet sådan lidt med min telefon og sådan noget, fordi der ikke lige var strøm tilbage på mit rigtige kamera. Og så glæder jeg mig rigtig meget til, når jeg får huen frem på skolen, og når jeg er kommet igennem den sidste eksamen og får den på hovedet. Det bliver simpelthen bare så fantastisk. Er der andre af jer, der bliver studenter her til sommer? Det må I meget gerne skrive i kommentarfeltet. Eller hvis I måske i forvejen er blevet student, og hvordan det var og sådan noget. Det kunne da egentlig være meget sjovt at høre omkring det. Men ellers så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med, og vi ses i næste video. Ha' det rigtig godt. Hej.